Hej. Jeg vil gerne lige vise en super simpel måde at finde formlen for afstand mellem en linje og et punkt i 3D. Så vi starter altså med en linje, og lad os sige, at vi kender linjens parameterfremstilling. Det betyder, at vi kender et punkt P0 på linjen, og en retningsvektor R. Sådan. Og lad os sige, at vi får givet et eller andet punkt P herude, og vi kunne godt tænke os at finde afstand mellem P og linjen, og der er selvfølgelig tale om den her afstand. Lad os sige, at afstanden kalder vi for D. Nu tegner vi en vektor her fra P0 til P, altså vektoren P0P. Og så kigger vi på det her parallelogram, altså som altså bliver udspændt af vektoren R, og så P0P. Arealet af et parallelogram, det er grundfladen, eller grundlinjen, altså for eksempel den her, gange med højden. I det her tilfælde er højden D. Men vi ved også, at i 3D, så udspænder to vektorer et parallelogram, der har det areal, som er længden af krydsproduktet. De her to, de er altså lige med hinanden, fordi det her, det er arealet af parallelogrammet, og det her, det er også arealet af parallelogrammet. Nu kan vi nemt isolere D. Så når vi heroppe får længden af krydsproduktet. Og hernede, der har vi så længden af retningsvektoren. Og det er altså formlen for afstand mellem en linje og et punkt i 3D. Det var det.